Hej alle sammen og velkommen til. I dag der skal vi snakke om faget informatik, hvad jeg har lært og hvad jeg har lavet. Så hop med på min lille rejse. Det første vi skal snakke om, det er lighedsmodellen. Det staves med A, det skal man lige huske, men det udtales ikke med A. Lighedsmodellen består af en cirkel, og cirklen det er ligesom en virksomhed. Og inde i virksomheden der er 4 hovedpunkter, som er teknologi, opgaver, struktur og person. Hvis vi nu tager, at der er kommet en kasse, en selvbetjeningskasse, som vi alle sammen kender fra Føtex. Det vil så sige, at teknologien bliver lavet om, altså det her med, at der kommer en ny kasse og noget nyt betalingssoftware. Så er der nogle nye opgaver til medarbejderne. De skal gå rundt og hjælpe kunder, i stedet for at bippe varer ind. Så er der struktur. Det er ledelsen skal lave en ny arbejdsrutine, altså give folk en ny rutine. Der er ikke nogen, der skal sidde i kassen, der er måske nogen, der skal stå og hjælpe, og nogen, der skal hjælpe kunder og alt muligt andet. Og så er der personerne, altså medarbejderne, som skal have nye opgaver og skal lære noget nyt. Det vil altså sige, at teknologi kan både bestå af software og hardware. Og personerne, det er altså ikke kunder, men det er medarbejderne. Dem, som får løn for det, de laver i virksomheden. Der er også nogle punkter ude for selve virksomheden, altså som ikke er en del af virksomheden, men som stadig påvirker virksomheden. Det er lovgivning, kunder, globalisering og teknologi. Så noget nyt, vi skal snakke om, det er ERP-systemer. Det lyder godt nok virkelig indviklet og virkelig kedeligt, men det er faktisk noget virkelig smart. ERP står for Enterprise Resource Planning, men lad os lige tage den på dansk. Det står for planlægning af virksomhedens ressourcer. Igen er der nogle hovedpunkter, og der er 5 af dem. Det første vi har, det er SCM, som er styring af indkøb og logistik. Okay, nummer 2, det er MRP. Det er altså styring af produktion, så det gælder kun produktionsvirksomheder. Nummer 3, det er CRM, som er styring af kunderelationer. Nummer 4, det er FRM, som er styring af virksomhedens økonomi. Så den sidste og 5, det er HRM, som er håndtering af menneskelige ressourcer. Okay, så hvis vi tager en proces med nogle eksempler, så kunne det for eksempel være, at der er en kunde, der kommer og køber noget, og det bliver registreret. Det bliver så registreret i CRM, og når varen er solgt, bliver det registreret i SCM, sådan så man kan se i systemet, at den ligesom ikke er på lager mere, eller den er trukket fra, ikke? Og så bliver salget, det bliver sådan videresendt til økonomien, så man kan se, at man har tjent penge, og det er FRM. Og så skal ekspedienten, altså medarbejderen, have noget løn, og det er HRM. Men kort sagt, så vil det sige, at det faktisk er et system, der holder styr på virksomheden, sådan så alting er overskueligt og samme sted. Men nu vil jeg lige vise jer noget, jeg har arbejdet rigtig meget på, så følg med. Så her der har vi min app. Det er en humør-app, som ligesom holder styr på, om du er meget glad eller meget sur for tiden. Så der er en meget glad emoji her. Så er der en okay emoji, man har det fint. Så er der en mellem, altså man er ikke glad, man er ikke sur, og der er en ked af det. Man er sur, eller en trist herover, så er der en ked af det nedenunder. Og hvis vi så siger kør, og vi trykker i slutningen af dagen, at jeg har været meget sur i dag, så bliver det vist herover i vores data, at der er talt en for sur. Hvis vi så har en mere dag, hvor man er ked af det, jamen så vil den tælle igen herover, at vi har haft en dag, hvor vi er ked af det. Og igen med alle de andre, sådan hvis vi trykker. Så vil den så tælle det herover. Men vi kan også gå ind og se antal dage, der er målt i alt, hvis vi trykker på antal dage. Så vi har så målt i 10 dage. Og hvis vi så vil se, altså sådan en graf over det, for at få et overblik over det, så kan vi vise en graf her. Så vi kan altså se, at vi har været sådan meget trist. Det er så lidt ærgerligt. Jeg kunne ikke få den til at vise alle
så kan vi trykke her, sur og trist. Der er flest triste, og der er 2 ved ked. Det er så lidt ærgerligt. Jeg kunne godt have tænkt mig, at man kunne se sådan teksten nede hernede. Men vi kan også trykke på vis cirkel, og så kommer der en cirkel her med farverne her, ked. Så kan vi så se, at den er ret stor, og at trist også er ret stor. Herinde, der har vi så sat det ind som, at vi har lavet en knap. Vi har knappen glad, og når man klikker på den, så skal den have værdien og plusse 1 for hver gang vi klikker på den. Og det har vi gjort med alle knapperne hernede af, og kaldt dem hver sin. Og så vil vi godt have dem til at regne ud, hvor mange gange vi har trykket på hver knap. Så vi sætter alle knapperne ind her og skriver, der kunne godt have stået et tal, men vi har ikke skrevet noget et-tal. Og så 2, 3, 4, 5, 6 kalder vi dem. Og så siger vi her, sætter en var, og så sum. Altså den skal lægge tallene sammen. Og så siger vi de her, som vi har skrevet herop, dem lægger vi så sammen. Og så sætter vi den til, at når man trykker på knap 5, som er den, der hedder antal dage, så viser den det samlede antal. Altså alle tallene plus sammen. Og så har vi hernede, det er den, der viser vores graf. Altså at når vi trykker på knap 10, som er denne her, så viser den en ny skærm, altså skærm 2 herinde. Der viser den så for glad, fin, middel, trist, sur og ked af det. Jamen der vil den så vise en graf. Og det har vi gjort ved at sætte det her ind, og sætte den ind, ligesom vi har gjort heroppe, med hvilket label. Det er så den der er fin. Og så sætter vi her til sidst value 2. Det har vi gjort derhen af med alle sammen. Og sådan får vi lavet en graf. Når vi så trykker på knap nummer 11, altså vis cirkel, så rører vi ind til skærm 3. Og der har vi igen gjort det samme, som vi gjorde oppe i den anden. Så der kan man bare kopiere ind og sætte det sammen. Og så har vi en app. Der kunne man jo så godt udvikle den lidt mere, så der kommer til at stå nogle forskellige ting. Eller sådan, så der er flere funktioner i appen, med at man for eksempel kan skrive 3 gode ting hver dag, eller et eller andet. Sådan som sådan en sundhedsapp-agtig noget. Som sagt, så det her fag, det er jo også nyt for mig, så derfor er der jo mange ting i den her app, som godt kunne være bedre, og som jeg synes kunne være bedre, men det er selvfølgelig noget, man altid kan arbejde på. For eksempel så synes jeg, at layoutet på appen godt kunne være lidt flottere, lidt mere spændende. Der kunne måske være nogle flere funktioner, sådan en startside, hvor at man kan gå ind på humør, og så de her 3 gode ting. Ind på en næste side, sådan en knap, man kan trykke ind på og komme ind på noget nyt. Men det er jo altid noget, man kan udvikle på, og noget, man altid kan gøre bedre. Men informatik er ikke bare informatik. Men informatik samarbejder med rigtig mange andre fag. Såsom matematik. Altså det her med, at jeg har lavet en graf og et cirkeldiagram i min app, men jeg har også valgt at lægge resultaterne sammen i appen, som også er matematik. Det er også dansk. Altså hvis du nu har lavet en hjemmeside eller en app, så kan du skrive nogle små tekster. Det kunne også være afsætning og virksomhedsøkonomi. Så ja, informatik, det er ikke bare informatik, men det samarbejder med rigtig mange andre fag. Og derfor også gør det ret sjovt en gang imellem, fordi at du kan være så kreativ hele tiden. Men for også at sige, hvordan du også kan bruge det, eller at du kan tænke over det, så bruger man også informatik i sit arbejde eller sit fritidsjob. For eksempel arbejder jeg på et plejehjem, og her der skal vi jo have vores vagtplan, og vi kan se, hvornår de andre medarbejdere er på arbejde. Det er en hjemmeside, det er informatik. Der er nogen, der har designet den her hjemmeside og gjort det nemt for os. Men det er også en del af det her ERP-system. Og det gør også, at vi kan kommunikere med hinanden, hvis man er syg, eller man skal på ferie, eller et eller andet.
Der er også et andet program, som jeg dog ikke har adgang til, fordi jeg er ungarbejder. Men det er det her med alle de her journaler, så man kan se noget om de gamle. Altså også det her med GDPR, hvor det er rigtig vigtigt, at det ikke er bare noget, der er tilgængeligt for alle, men man skal bruge en speciel kode for at se det. Ja, det var lidt om faget informatik. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at følge med. Så vi ses på kanalen næste gang. Hej hej!